Det her er den nye Konto Energimåler fra IME, og i denne her video vil jeg vise dig lidt om de fede nye features, den har. Måleren, jeg har her, den er fra 63 ampere direkte tilslutning, både på 3 faser med 0 og 3 faser uden 0. Der findes også en tilsvarende for tilslutning via strømtransformer, og så er der kommet en 1-fase måler, også fra 63 ampere direkte tilslutning. Når vi kigger på det samlede sortiment af energimålere fra IME, så har vi nu en 1-faset måler for 32 ampere direkte tilslutning, helt op til en 3-faset måler for 125 ampere direkte tilslutning, og så selvfølgelig måleren for transformertilslutning også. Alle målerne fås med pulsudgang, modbus eller inbus. Hvis vi lige skal starte med at kigge på det udvendige, så er det tydeligt at se, at målerne har fået et nyt design, fremstår skarpere i det, end de har gjort tidligere, plus de har fået nogle lækre trykknapper her på fronten. Nede i bunden har vi alle tilslutningerne for faser og 0, og bemærk, de er samme størrelse alle sammen. 16 kvadrat direkte i, ingen problemer. Oppe i toppen er der pulsudgangen, eller modbus- eller inbuskommunikationen, men der er også en digital indgang. Den her kan du bruge til pulsindgang fra en gammel dummåler, eller fra en vandmåler, eller en gasmåler, eller du kan bruge den til at skifte mellem to tariffer på måleren. Når måleren er installeret, og der er kommet spænding på, så er det første, man ser, det er det her flotte nye grafiske display. Ikke alene er det nemmere at aflæse, hvad der står, men der er også plads til flere informationer på én gang. Målingerne er delt op således, at vi har tre forskellige faner. En, der viser alt, hvad der har med energi at gøre. En sektion, der har med alle effekter at gøre. Og sidst en sektion, der har med strøm og spænding at gøre. Lige nu ser vi på energi, på kilowattimerne, det totale forbrug. Og med nederste knap kan vi bladre mellem visningerne. Nu kan vi se det i negativ retning, altså det energi, man genererer, hvis man har solceller eller en lille vindmølle, eller hvad det måtte være. Og hvis man bladrer videre, så får vi det samme for reaktiv energi, og vi kan se en partiel måling, som man kan nulstille efter behag. Med øverste knap skifter vi over til effekterne. Her kan vi se aktiv effekt, reaktiv effekt og KVA. Og hvis vi bladrer videre, så får vi de samme effekter, bare delt ud per fase i stedet for. Den sidste visning, jamen det er lige ud af landvejen, det er spændingerne, og det er strømmene, både fase 0 og fase, og der er selvfølgelig også mulighed for at se frekvensen, der kommer noget med driftstimer, og der kommer noget med vinklen mellem de forskellige faser her. Der er rigtig mange målinger tilgængelige i de nye målere her. Når man skal programmere de nye målere her, enten for at stille et omsætningsforhold på nogle strømtransformer eller ændre på busparametrene, jamen så er det faktisk ret nemt. Tryk på den nederste knap her, hold den inde cirka 3 sekunders tid, så kommer man ind i setup-menuen. Måleren her, den er med modbus-kommunikation og viser lige nu, hvilken busadresse den er på, og vi kan bladre videre og se hastigheden, og vi kan se pariteten, faktisk alt, hvad der har med kommunikationen at gøre. Denne her parameter, den er ret interessant. For når man har med modbus at gøre, jamen så skal den første og den sidste måler på sådan en streng, de skal termineres med en 120 ohms modstand. Og normalvis så står man og fitter med en lille modstand, man sætter i sammen med kablerne på målerne. Men på de nye målere her, der er denne her modstand, den er indbygget i måleren. Så hvis jeg trykker set her og indtaster det rigtige password, det er default 1000 på alle IME's målere, jamen så kan jeg gå ind og aktivere denne her 120 ohms modstand og trykke save, og hoppe videre til de øvrige ting, jeg er interesseret i at programmere, og komme hele vejen igennem, vælge om det er med eller uden 0 osv. Og så er denne her måler faktisk konfigureret til at være enten første eller sidste måler på strengen, og der er ingen grund til at fedte yderligere med modstanden, der skal på. Hvis du vil høre mere om de nye målere, så giv mig et kald.